Så er jeg kommet ombord her på færgen og er klar til 3 dages sejlads ned til Qaqortoq og tilbage igen. Grønlandske flag, det blafrer selvfølgelig her i baggrunden. Jeg er gået op på øverste dæk helt nede i agterenden. Og man kan godt se, at det måske ikke rigtigt er en turistfærge, jeg er kommet med her, men mere en lidt forvokset bus, der sejler mellem byerne ned langs vestkysten. For der er ikke rigtig andre end mig herude. Hvis vi kigger mod bagbord, så det er selvfølgelig her, det store Grønland ligger. Vi sejler mod syd, så det giver god mening. På den anden side, der dukker der en masse små øer op, hist og pist, som selvfølgelig også er Grønland, men som ser meget lidt beboet ud. Der er selvfølgelig også store områder, selve hovedøen, som er ubeboet. Det siger sig selv, at med et land på over 2 millioner kvadratkilometer, at 56.000 mennesker ikke kan dække det. Så hvis du ikke bryder dig om at få besøg, så kan du i hvert fald finde dig et spot heroppe, hvor ingen nogensinde vil komme forbi. Som ekstra note skal jeg måske lige huske at sige, at 82% af øen er dækket af is og sne. Så hvis det ikke er noget for dig, så skulle du nok finde et andet øde sted. Når man tænker på, at det her det er Grønlands svar på Vesterhavet, og det er da rimelig roligt. Hvis du ikke er så god til at gennemskue ved vej en låge af hængslet, så er der masser af hjælp at hente her ombord. Der er for eksempel hængslet i venstre side. Ned fra op. Begge ender. Og i højre side. Det er godt nok smart. Så er det blevet aften her ombord på Safak Iduk, som skibet hedder. I kan måske se månen herude bagved. Klokken den er lidt over 11, og lige om lidt der er vi i havn i Pamiut. Jeg har brugt det meste af aftenen på at tale med en sød dansk ung kvinde, som kommer og satte sig ved mig. Vi er begge to alene afsted. Hun er heroppe som sygeplejerske. Og vi snakkede faktisk uafbrudt i 3 timer, før det gik op for os, at vi begge to hedder Louise. Så det var en lidt spøjs oplevelse.
Godmorgen. Solen den skinner, og vejret er bare rigtig dejligt her i Sydgrønland i dag. Kursen den er sat mod Rostock, hvor vi lander kl. 16 eftermiddag. Der er vi i 3 timer, hvilket betyder, at jeg kan nå at mødes med Randi, som er en af mine spejderkammerater hjemme fra Nors. I morges der var vi forbi Arsuk, men der så jeg altså trygt og tungt nede i min køje, så det fik jeg slet ikke set. Men fordi jeg egentlig sejler med nordpå igen i aften, så kommer vi forbi Arsuk i morgen, så lad os se, om jeg kan trække det op der. Så tog den her sejltur der lige en dramatisk drejning, og som journalist var jeg selvfølgelig på pletten med mit kamera. Bare rolig. De havde meldt over højtaleranlægget, at det bare var en øvelse. I Rostock i 3 timer og besøgt Randi og se hvor hun bor, og vi har spist aftensmad sammen på hotellet. Måske kan I stadig se Rostock her om i baggrunden. Ellers er vi på vej videre til Narsaq, som vi gerne skulle ankomme til om bare et par timer. Det var så Narsaq by night, og jeg tror, jeg vil hoppe i seng nu, så jeg er klar til at komme op og se Arsuk i morgen tidlig. Så er det blevet dag 3 på den her tur.
Vi har lige været i Arsuk, hvor vi åbenbart ikke kan lægge til kaj, så der bliver sat en ekstra lille båd i vandet, som vi åbenbart sejler rundt med. Næste stop i dag, det er Pamiut, hvor vi også var, da vi sejlede sydpå, men der var det midt om natten. Så jeg glæder mig til at se det i dagslys, selvom vejret godt nok ikke er lige så skønt i dag, som det var i går. Vi er lige straks tilbage i Pamiut, og denne gang i dagslys. Så jeg tænker, at jeg lige skal i land og se, hvordan byen ser ud. Så er det blevet min sidste aften her ombord på Safarinuk. Og lidt meta-agtigt, så har jeg brugt det meste af aftenen på at redigere den her video faktisk. Fiskenæsset, det dukker så småt op herude foran. Og jeg ville rigtig gerne sige navnet på grønlandsk, men det staves altså Q-E-Q-E-R-T-A-R. S-I-U-T-S-I-A-A-T. Krekortarsiutsiat. Noget i den dur. Det skal jeg nok lige hjem og øve mig på. Det her var så sidste stop, inden jeg vender tilbage til Nuuk i morgen tidlig, 7:30. Og derfor må jeg nok også indse, at det her bliver den eneste isbjørn, der ser på den her tur. Månen har gemt sig under en dyne af skyer heroppe bagved. Og det tager jeg som et hint til, at jeg også kan kravle under min dyne. Godmorgen. Klokken den er 7:10. Om små 3 kvarter, så er jeg tilbage i Nuuk. Måske kan I fornemme herude bagved, at solen den så småt er ved at stå op. Og det er en helt stille morgen. Så jeg vil nyde det sidste, inden vi er i havn. Så nåede jeg endelig helt hjem på timerlige 28 igen. Jeg har lige været i bad, og nu tror jeg mest af alt, at jeg trænger til en lur. Tak fordi I har holdt ud og set hele videoen igennem. Jeg håber, at I vil se med igen en anden gang.